Så er vi hoppet fra udekøkkenet op i troppens lejr, hvor Pelle står. Hvad har I gang i her? Vi har lavet udbenet lammekøller, og så har vi taget skanken og lagt ved siden af og lavet kartofler på bålpanden. Det ser bare lækkert ud. Hvornår er de færdige? Nu. Er de færdige nu? Ja. Ej, var det godt. Så skal I skal spise klokken, den er 6, og I har klaret det på tidsplanen? Ja. Ja, var det super. Vi skal lige indenfor og kigge og se, hvad de har lavet indenfor. Fordi de har jo knoklet herinde i deres kæmpe fortændingshus. Prøv at se her. Vi er ved at lave køjer, Morten. Så skal der bare pinde på lejr. Hold nu, du skal ikke gå og filme mig. Jamen det gør jeg da, du kan ikke lade være. Så må du fortælle. Er der nogen andre, der kan fortælle? Ja, jeg skal nok gøre det. Her, der kommer til at være en hængekøj. En heroppe og en hernede. Ja. Så skal der hænge 2 børn. Kommer der til at være en lille gang her, man kan gå ind imellem. Ja. Kommer der til at hænge 2 børn mere. Kommer der til at være en lille gang her, så kommer der til at hænge 2 børn mere herovre. Og en lille gang her, og 2 børn her. Og det er alle tider. Så har vi en lille brændeovn hernede, hvis du lige skal se. Der er godt gang i den, og vi har lige lavet kartofler. Her har vi spisebordet, som er produceret rigtig godt med 50 mm plader her. 40 x 40, det er pisse fedt. Og her har vi en lille ovn, den skal vi bruge om tiden. Det er alle tider. Det rykker fremad, hva'? Ja.